Vi er klar til aftenens femte kamp. En thai-kamp, der kæmpes under 88 kilo. En C-klasse-kamp, der er berammet til 3 gange 2 minutter. Første kæmper i ringen kommer fra C4 Thai Boxing i Sverige. Han er på vej i ringen til sin fjerde kamp. Så lad os være rigtig høflige og hjælpe ham godt på vej til denne, til det blå hjørne. Daniel Hvidstrand. Ja, så kommer han ind i ringen her. Svenske Daniel Hvidstrand i det blå hjørne. Som sagt, 3 kampe hittil. 1 sejr og 2 nederlag. Og som jeg også fik sagt, eller fik nævnt, så er det altså klassen op til 88 kilo. Hans modstander. Det er nogen, der kan slå hårdt, når de vejer så meget. I hvert fald ikke en lille fætter, vel? Altså, der er noget rækkevidde. Men der er ham, han ikke også har noget, han kan byde med høj. Lad os hjælpe ham godt på vej hvor stor til dette. Han er, et stort bifald til det røde hjørne. Kim Nielsen. Og han kommer her. Kim Nielsen. Der er også noget læs på ham, så må han ikke, han skulle kunne svare igen. Jo, det tænker jeg også. Og vores kampleder er Philip Schmidt. Og den her kamp er sat til at gå over 3 gange 2 minutter. Vi er i C-klassen. Og Rassan, nu ser vi det her, fordi vi går så lidt i rundt i ringen. Til dem, der kan se thai-boxing kører, hvorfor er det, at I gør det? Jamen det er jo det her med, at det er jo et ritual inden for thai-boksningen, det ligger i ordet, kommer fra Thailand, ja. Og det er det her med, at man får lukket ringen af for de onde ånder, og man får trukket den gode energi ind, og får sat sig op mentalt, samtidig med, at man går og mediterer i samme dur. Ja. Og nogen gør det mere end andre, nogen kan godt lide at være længe i den her proces her. Mm-hmm. Og det handler måske også noget om den mentale tilstand, man er i. Nogle er hurtigere til at være klar, andre har brug for mere tid, så det kan være meget afhængigt i dag. Fra kæmper til kæmper, og ja. Så er det også afhængigt af, hvad det er for en camp, man ligesom kommer fra. Ja, ja. Hvad det er for en form for ritual, dans, man vælger at præstere. Det kan være meget forskelligt. Første omgang. Ja, tak. Så vi starter hårdt og brutalt, kan man næsten sige. Ja, der bliver lagt ud med et højre low kick, og så bliver der pyttet med venstre, en højre der. Ja, så bliver gået til den her med det samme. Så må vi se, hvem der får overtaget her. To fysiske stærke drenge ser det ud til i hvert fald. Okay. Og Kim kommer godt op med middle kicksene der, rammer med godt lige slag. Og igen op med middle kicks, det er rigtig godt. Ja, han har ramt svenskeren også med venstre. Ja, højre og venstre kombination. Men for mig at se, så virker Kim meget mere dygtig teknisk. Virker lidt tungere for Daniel at komme op med sine sparker i, og når man også kigger på sparketeknikken. Ja, han virker sådan lidt mere tung i kroppen, du har ret. Men han ligner en, der godt kan slå hårdt i hvert fald. Han vil gerne være med. Ja, han får scoret sin pointe, Kim. Forholdt sig fint par afstand. Kim Nielsen, altså med de røde handsker, hvis vi lige skal slå det fast. Lige præcis. Her griber han den. Godt grebet af svenskeren, og følger op med et godt low kick. Ja, fine afvielser her. God distance. Hoppa! Der røger han lige ned. Ja. Så er han lige svippet der. Det giver altid noget, ikke? Jo. Det giver lidt mentalt overskud, og så kan det tage lidt af luften og fra modstanderen, og så får man lige noget tid til at trække vejret selv. Og det ved så fint ud af hjørnet der. Første omgang forbi. Og det var da en udmærket omgang her. Det var en udmærket omgang, og jeg vil faktisk score den til Kim i den her runde her. Hvem er dig? Hvad tænker du? Et lille plus også til Kim herfra. Et lille plus til Kim. Ja, det synes jeg.
Og vi ser jo hele tiden, at det er Kim, som går tilbage. Jo. Men samtidig med, at han går tilbage, så formår han også at få undviget og få scoret og få fulgt op. Så vi lige her, hvor han lige fik lagt ham ned her. Men han undviger, som du er inde på her. Altså, han er god til at bedømme afstanden til at udtale i hvert fald. Og selvom 2 minutter måske ikke lyder særlig meget, så er det altså hårdt. 2 minutter er enormt meget. Det betyder rigtig meget med den pause, man også har. Ringen fri. Det handler om den tid, man har i ringhjørnet, mens man kan. Ja. Ringen fri, vi skal sætte anden omgang i gang. Og her på kommentatorpladsen har vi altså et lille plus til Kim Nielsen med de røde handsker. Han får kørt det ben godt ind. Og han bytter. Ja. Gode kombinationer igen her, Kim Nielsen. Ja, der er. Godt high kick for Kim der. Og for mig ser det ud til også, Kim han går og hygger sig egentlig, og tager det sådan lidt stille og roligt og meget afbalanceret. Ja. Og ikke er for ivrig for at komme frem. Virker til at føle sig, der var han lige ved at blive skidtet der, men ellers virker han til at være godt tilpas op i ringen. Ja, han gør. Lige så godt overskud. Ja, det er godt. Og han altså presser svenskeren ganske godt her. Ja, han gør. Han får taget lidt imod svenskeren nu. Ja. Han skal op i gear, hvis han skal score sig nogle point. Og igen god afvielse også fra Kim Nielsen. Ja. Man kan se, at svenskeren han prøver også lidt med at kaste nogle af de der bomber der, når han svinger sin venstre ind. Men Kim læser dem tydeligt. Ja, rigtig fin afstand på den, så synes jeg, han viser her Kim Nielsen. Ja. Lige slået den lige venstre her, og så low kick. Og der kom et til der. Ja. Ja, han er også begyndt at blive rød dernede, hvis du kan se det. Nu kom den igen, nu begynder benet at stivne, kan jeg se på ham. Og der sad en god højre der. Og næsen, den er også begyndt at bløde. Ja. Ja, en ny omgang til Kim Nielsen, det tror jeg ikke, der kan være en stor tvivl om her. Nej, og hvis Kim er smart nu, og han fortsætter med at køre på det der venstre ben med sine low kicks. Ja. Du kunne godt gå hen og stoppe ham, for du kan også se nu her i pausen her, der står han også lige og rystede det. Ja. Og du kan se lige på kanten under shortsene, der er altså ret rødt dernede. Ja, de her spark over benene, det er noget, man godt kan mærke, tænker jeg, som fighter. Det kan jeg love dig for. Altså, og folk æder dem nogle gange, men de kan godt mærkes, hvis man er inde og ramme ren med det skinben der. Det er jo, altså forestil dig, at man tager en baseballkøller på svinget ned over benen. Puha. Det er jo nøjagtigt det samme, fordi det er jo simpelthen stor massiv. Men så kommer der lige et modspørgsmål, men gør det så ikke ondt at sparke os? Nej, det gør det ikke, hvis du rammer rent med skinbenet ned i den store, dejlige muskel, der ligger ned på lårbenet dernede. Ikke? Altså, og ringen fri, så gør det godt. Ringen out. Men hvis han blokerer, så kan du godt. Og så skal de heller ikke snyde for et bifald her ved indgangen til tredje og sidste omgang. Yes, og han ligger ud med et højere low kick lige med det samme, og der var et til igen. Og en god højre. Ja, Daniel får sendt et jab afsted der, men der kom et til. Ja, det er godt. Der bliver kørt på nu her. Bliver der kørt på. Og han har godt gang i benarbejdet, Kim. Forsøger at holde afstanden og få undviget fint. De slag, der kommer fra svenskeren. Ja. Han får scoret sin point, så det er fint. Det gør han. Au, der var også et godt spark, der sad inde på kroppen der. Men han giver ikke op. Nej, det gør han ikke. Den svenske fighter her. Det skal han selvfølgelig heller ikke. Men han er lidt ille tilredt, som man siger nu. Han er lidt ramt, men han kæmper. Han viser, at han er her for at levere, ikke? Ja, nu kommer han også her. Nu går han fremad. Ja,
Ja, sidste minut, vi kører på. Svenskeren prøver ikke ramt med noget. Daniel forfødte sig, eller Kim forfødte sig meget fint fra det, der kommer. Ui, der kom lige en der retur dog. Der var et low kick mere. Så ser han gerne vil trække op til at køre det low kick der. Men det stoppede han. Der var i pændersiden. Ja. Der er ikke så meget power i. Man kan også se, at nu begynder trætheden også at melde sig, ikke? Ja, det er klart. Og det er jo helt fair. Det er jo forventeligt. Sidste 10 sekunder. God uppercut. Så er det slut. Og en udmærket kamp, vi starter aftenen op med her. Og vi er vel stadigvæk enige om, at det er sejr til det røde hjørne her. Ja, altså min tese går på, at det bliver en 3-0 sejr til rødt hjørne. Så må vi se, om dommerne de scorer den, som vi gør. Men det, jeg synes, han gjorde rigtig godt, Kim Nielsen, det var hans afstandsbedømmelse. Han havde svært ved at komme ind på om svenskeren. Selvfølgelig blev han ramt nogle gange, men jeg synes, han var dygtig til at holde afstanden. Ja, og han tænkte sig om at lade være med at gå ind og glinche og gå i krig med ham, ikke? Og der havde han måske også haft fordelen, svenskeren. Ja, det kunne godt have været, at det var svenskerens fordel, og nu ved jeg også fra erfaringen af, at svensker også er gode i glinchen. Ja. Der er de ikke dårlige. Så Kim har jo været strategisk og har tænkt, ved du hvad, lad mig køre mere på afstanden og skumme mine point. Yes. Vi skal have en afgørelse, og den kommer lige straks. Og så skal jeg høfligt anmode, så med kæmpe bifald op i ringen til disse to herrer, kære publikum. Vinder af denne aftenens femte kamp, en thai-kamp, der blev kæmpet under 88 kilo. En C-klasse-kamp, som gik samfulde 3x2 minutter. Blev med dommerstemmerne 3-0. I det røde hjørne fra SHC, Kim Nielsen. 3-0 sejr til Kim Nielsen fra SHC. Og så er vi da ikke helt blinde på vores pladser i hvert fald, når vi er enige med dommerne. Præcis. Og Kim kan gå og have stolt herfra. Ja. Og det gav svenskeren på den sags skyld også. Han leverede også en kamp. Ja, han gjorde, hvad han kunne, men det rakte simpelthen bare ikke i dag. Nej. Må vi sige, men absolut en jo god indstilling, han havde til det, og gav ikke op. Og prøvede også her med nogle høje slag til slut, kan vi se.